Velkommen til Club La Santa, og velkommen til surfstationen. Hos os kan I windsurf, I kan sejle kajak, og I kan stand-up paddlesurf. Jeg hedder Anders, og jeg er surfinstruktør. Vi underviser dagligt, både begyndere og øvede. Men foretrækker du en tur alene på vandet, så kommer du bare forbi og låner udstyret. Så er vi der selvfølgelig til at hjælpe dig. Vi glæder os til at se dig her på Club La Santa. Hang loose!